Anne. Ja. Jeg vil have pandekager. Jeg er så træt. Jeg drikker et glas kakao med meget kakao. Og så også sådan, hvor der er noget i bunden, som jeg må spise bag. Skal vi pandekager der? Og robot. Vi skal lave verdens bedste pandekager. En opskrift, der er gået igennem generationer. Jeg har fundet min mor. Det er det samme. Det er der en generation, er det ikke? Yeah. Ja. Fedt fald. Det der, det er for meget. En gris. Mmm, kakao. Det her, det er godt til mine knogler. Er det hvor du vasker op? Ja. Flæk. Det var nemmere at få op. Har det mumme? Ja, har det mamme. Kom her på vongen. Så er der fandme lavet pandekager af. Mm. Er du ked af det? Ja. De har gider ikke lave mere kemi. Stop lige det der. Anne. Du henter is. Ja. Fast til dig. Hej hej. Så skal vi bare lave panden her. Nu bliver der hentet is. Så skal de bare lige steges og vendes. Den skal nogle gange få tyndes lidt. I verdens bedste pande, ja. Det kan have en meget varmere pande. Den første, den skal altid være gerne. De er cirka på størrelse med mit hoved. Enorm pres på, når man skal filme, at man laver pandekager, fordi folk de dømmer en. Så den er for, at de lige bliver lidt grimmere end normalt. Og se der, det er jo en katastrofe. Ja, det går bedre. Men der mangler stadig lige noget herovre. Åh. Ah, har du købt den gode? Så. Og det her er den sidste, der er ved at vinde. Det er den sidste, der er tilbage.